Okay, nu kommer der en lige strækning her lige om lidt. Jeg tror, vi kan se et godt break take på den. Okay, så slå først. Ui, hvad så? Hvad så? Hvad? Kom så. Skal jeg slå, eller hvad? Kom så. Kom med det, kom med. Ah! Hvad så? Låst din bil. Hvorfor låst du den ikke? Hvorfor låst du den? Kom ind på parkeringspladsen, og så skal vi lige visitere alle sammen. Hallo? Hvorfor? Han sidder deres på telefonen. Hvad gør jeg? Ja, det er heller ikke. Hvad Hvorfor sidder du og kigger ned i din hånd her? Det gør det heller ikke. Lige, Hvorfor ligger du og slinger så meget? Ej. Hvad med ham der? Prøv at se ham der foran. Prøv at se hvordan han slinger nu. Og han har også neonlys og alt muligt. Har jeg en shotgun? Prøv at se, I kan sove lidt længere op ad vejen, eller hvordan? Jeg har ikke nogen shotgun. Har jeg bedt dig om at stige ud af køretøjet her? Nej, men jeg skal lige ud og strække benene ikke, altså. Prøv lige at slappe af, fyr. Ja. Jeg har ikke noget kørekort. Jeg skal bare lige høre sådan, teoretisk set. Hvis man ikke har kørekort, hvad vil der så ske? Så vil du få det starter med, at jeg sætter mig op foran bilen, sådan, så du ikke kører, og så altså, hvad vil der ske med mig så? Du vil bare få en bøde, og så må du ikke køre videre, og så vil vi impound din bil. Jamen, så er det ikke det værd flygt. Så jamen, jeg har ikke noget kørekort. Nej. Men sådan siger Dillerik, ikke? Ja. Jeg hedder Dillerik. Ja, det gør du. Du skal lige, for det første, så skal du lige træde ud af bilen, fordi du må selvfølgelig ikke køre. Den kan jo ikke bare holde her. Nej, vi impounder den. Hva? Det sagde I ikke noget om. Du vil bare få en bøde, og så må du ikke køre videre, og så vil vi impound din bil. Jamen, så er det ikke det værd flygt. Så jamen, jeg har ikke noget kørekort. Nej. Åh, nej, hvad fanden har du gang i, mand? Hallo? Stop. Så stopper du. Stop. Jeg kører ham ned, hvis du bliver... Ja, okay, mand. Så stopper du, mand. Ja, okay, slap lige af. Han skal sgu da ikke prøve at køre dig ned. Nej. Jeg gider sgu ikke, hvis de impounder min bil, mand. De kan sgu ikke bare... De sagde sgu ikke, de ville impounde min bil. Det skider jeg på, det der. Der kunne man ikke køre igennem. Hvis jeg også kører... Ja, så er ham, den ryger sig. Hvorfor prøver jeg også at flygte i den her bil? Jeg ved ikke, hvordan jeg skal slippe væk fra dem. Hvordan skal jeg slippe væk fra den? Er der nogen, der har nogle idéer? For jeg har ikke... Jeg har ingen idéer. I hvert fald ikke i den her bil. Okay, så. Og ude fra en bro. Altså, det er faktisk en god idé. Vi stiller os op på vi kører op på en bro, ikke? Og så siger vi, at vi hopper ud fra den, hvis de ikke går væk. Ej, det kan jeg sgu da ikke i den her bil. Ej. Den virker ikke. Jo, det gør den. Det var kraftigt med en dårlig idé, det der. Så stopper du, mand. Stop. Ej, det er løgn. Så er det nu, jeg skal hoppe ud, gutter. Jeg hopper! Han hopper. Nej, han hopper. Jeg hopper. Et skridt nærmere, og så hopper jeg. Jeg vil have jeg vil have betjentens motorcykel. Du får ikke betjentens. Jeg vil have betjentens motorcykel. Du får ikke betjentens. Så hopper jeg. Du skal ikke hoppe. Så er der ingen grund til liv. Så hopper jeg. Nu kommer du på den gode side af den skrænt, og så kom... Ja, der er det. Jeg skal slet ikke snakke med dig. Nå, undskyld. Du går med kasket indenfor. Ja, Torben, du taber. Stille. Kan du tillade en bil? Kan du have en bil? Så vil jeg have en af jeres biler. Han siger, han vil have en af vores politibiler. Umiddelbart, så ser jeg det ikke som noget problem. Kan du komme herop med den der? Som hvorfor er det så ikke et problem, at jeg får motorcyklen? Den vil jeg hellere have. Det er fordi vores motorcykler, de er ekstremt dyre. Ja, men jeg skal nok sætte den igen. Prøv at jeg betaler skat, så jeg faktisk, det er faktisk på en måde, så det er min. Jeg er ligeglad med, om du betaler jo, jeg har været med til at betale den motorcykel, det er min. Du får ikke en politimotorcykel. Det skal jeg. Nej. Så hopper jeg, så kan jeg, så er ingen undskyld. Nej, okay, prøv at høre, okay, vi kan lave en deal. Ja. Få en bil, og jeg klipper mig skaldet. Så skal Torben klippe dig skaldet nu. Nu? Ja, nu. Er I klar? Jeg håber, hvis de har låst den, ikke så er fucked. Hvis I har låst den, så hopper jeg direkte ud over. Sig det bare. Nå, den er ikke låst. Super. Ja, og så rører du ikke den nøgle mere. Han rører ikke sin nøgle, kan du sige. Okay, I skal tilbage nu. Jeg går tilbage. Jeg går langsomt tilbage, okay? Ja. Langsomt. Ja. Langsomt. Ja. Okay. Så jeg må gerne gå, eller hvad? Ja, okay, men det er fedt. Så for sent. Fuck, den er hurtig, den her. Så for satan. Jeg håber, han kører ned den forkerte. Ej, det gjorde han kraftedeme, han valgte den forkerte. Ha! Nej, det er kraftedeme ham der på motorcyklen. Kør ham af. Skal jeg prøve at pitte ham? Nej, det går sikkert under VDM. Brake check. Det er en god idé. Nej. Ej. Fortsætter det her hegn. Kører jeg hurtigere end ham? Det tror jeg faktisk, jeg gør. Kører på militærbasen. Eller vi kører, hvad hedder det? Ej, det gør vi ikke. Kan jeg godt mærke. Jeg er lige bange for, at de kommer mod mig lige om lidt. Det tror jeg faktisk, de gør.
Burde jeg vende om? Hvorfor sagde jeg vende om på sådan en underlig måde? Burde jeg vende om? Jeg tror jeg næsten, altså, det er lidt en risk, fordi enten, jeg er 100 på, de kommer imod mig, ikke? Men det er sådan lidt, ja. Der er spikes. Der er 100 bit spikes. Åh, det er der måske ikke. Hvad fanden laver du på vejen, så? Jeg har en idé. Jeg ved, hvordan vi slår væk. Vi skal tilbage i midtby. Den er kørt galt der. Hold da kæft. Åh! Det var simpelthen, at jeg fik den i hovedet der. Okay, jeg ved faktisk ikke, om det er fail, at jeg kører herinde. Jeg glemte, hvordan man kører sådan igennem hen til mosen. Jeg kørte forkert. Er der event lige nu? Skal vi køre forbi eventet? Det hele starter faktisk med, at jeg ikke har noget kørekort. Okay, nu kommer der en lige strækning her lige om lidt. Jeg tror, vi kan se et godt break-taker på den. Jeg ved godt, hvor... Okay, vi skal bare hen, og skal vi ind. Jeg ved, hvor vi skal hen, fordi nu hvor de her helikopter. Åh, så tæt på, mand. Jeg får spatter ham der sirene. Ja, skal vi lige stanse op og lige sige, B om at slå den af, eller hvad? Slå den af, slå den fra. Hvordan kommer jeg ned herfra? Herhen, eller hvad? Hvor er det sted, jeg tænker på? Nå, det er hernede. Okay, så vi skal derned. Ej, ryk dig. Nej, det er låst! Jeg fik ham med taser, jeg fik ham til. Ja, rolig. Ej, okay, rolig. Nej. Klokken er 20:35. Du sigter noget for flugt på politiet og fuldstændig har stedet kørsel. Du er pligt til udtalelse på politiet. Ja, jeg skal bare lige hen og pisse 2 sekunder. Nej. Jamen, det var da godt nok dumt, det der. Ja, hun pisse. Hvorfor skal den også lige være låst? Yes, den er modtaget. Nej. Kan jeg godt lige få, stripsen af, så de kan ud ikke pisse? Ej, det så skal ikke. Så skal du holde den, fordi at, altså, jeg kan snart ikke holde mig mere. Ej, det bliver, jamen så holder du den. Det bliver du nødt til. Jeg kan ikke holde mig, så pisser jeg i bukserne. Didrik, har du gang i rap? Hold nu kæft. Lad mig lige pisse. Jeg bliver til at pisse. Jeg bliver til at pisse, ellers så, jamen, jeg kommer til at gøre det i bukserne. Brødrene Pedersen skal lige have en snak med. Jeg kommer til at gøre det i bukserne. Jamen nu må du blive der, ikke? Jeg pisser bare i bukserne. Så gør jeg det i bilen. Det er min bil, mand. Du gør det ikke i vores bil. Se, det er selv for ham. Det kommer til at gå ud over bilen, jeg siger det bare. I har ikke så lang tid. Nej, vi kan lige få det her ned, så kan du få lov til at pisse. Tak for det. Hvad i helvede har du gang i, hva? Gider du godt opføre dig ordentligt lige nu, hva? Du skal ikke flygte fra politiet! Undskyld. Nu går du ned ad de trapper derhen. Du tvinger os at bruge den, ikke også? Ja, så... Ja, skal vi klippe ham skaldet, eller hvad? Nej, du skulle være skaldet. Ja, det var et af kravene. Det var et af kravene. Det var et af kravene. I ikke brød jeres krav. Politiet, de skal overholde deres krav. Prøv lige at komme herover, så du kan få lov til at tisse, ikke også? Kom. Hvad? Ja, han sagde, jeg skulle gå herned. Nej, du går ned, og så pisser du i søen. Du sagde, jeg skulle gå ned ad trapperne. Han skal pisse i søen derovre. Han skal pisse i søen! Okay, så. Jeg bliver fandme også sur, først, jeg gør. Først så stjæler han min bil. Derefter, så kører han. Gå ned! Kom, sindssygt. Og kunne have slået flere millioner af mennesker ihjel, ikke også? Ja, så millioner ligesom. Hør du, hvad han siger? Ja. Millioner! Der kunne have stået en lille pige og lejet ud på vejen, ikke også? Og altså, du kunne have smadret din altså, over hallo, med den kørsel. Hallo, vil I holde den? Jeg kan godt holde den, hvis jeg kan godt holde. Eller kan I ikke bare komme ud og strips og så? Af, ja, bare gør det. Eller håndjern. Ja, slap nu af. Hvis du løber nu, så får du strøm i vandet. Jeg er ligeglad. Ja, slap nu af, følge. Så bliver du henrettet. Prøv lige, kan I ikke lige få lidt privacy? Hallo, kan I ikke lige få lidt privacy? Ja, vi skal nok kigge. Ja, bare vend jer om. Hvis du løber, så skyder jeg efter dig, ja, og siger, at det var selvforsvar. Bare vend jer om, for helvede. Vend nu om. Det er 10-4. Nej, hvad sagde den? Hallo? Nej, rolig, ej! Nej, undskyld, det er ikke. Nej, hallo, det var en fejl, det var en fejl. Hallo, okay. Ja, så kan du blive liggende også. Hjælp, jeg rører med strømmen! Jeg rører med strømmen! Hjælp! Jeg tror, den er druknet. Det er ikke ret kraftigt. Jeg har kraftet mig ikke druknet. Ja, slap nu af. Din kæmpe store idiot. Mit tøj blev vådt nu jo. Ja, prøv at høre, det har du også fortalt. Jeg ved til det at pisse. Bare lige sidst. Du har lige smidt dig i vandet, så sætter jeg sidste chance, okay?
Sidste chance. Og I må kigge. Vi har toiletter på PD, kom. Jamen, jeg kan ikke holde mig. Det går ud over bilen. Det kommer til at stinke i hele bilen. I kommer ikke til at få lugten væk fra bilen. Jeg siger det bare. Jeg håber, jeg ryger med strømmen nu. Gutter! Jeg faldt! Det er næsten sjovere. Og det går ikke hurtigt nok. Bare lad ham blive taget af strøm. Hjælp, jeg faldt. Jeg faldt. Han er okay, han ventede. Jeg faldt bare, så blev jeg fældet. Vi reddede ham, han glædede. Ja, jeg nødte lige at få pisset der. Jeg nødte altså ikke. Prøv lige slip. Jeg nødte lige at få. Hvorfor ringer du Foxy? Det nødte jeg ikke på noget med. Opfør dig ordentligt. Yes. Det gør vi ikke. Du går ikke tæt på det vand igen. Du har da fandme med at falde tit. Okay, vent så. Ja, sorry. Jeg du pisser dig bare ned i det vand, og jeg står og kigger. Jeg kan ikke, når du kigger. Med onde øjne. Hvorfor går han i AQS? Han går i AQS. Det er klart. Hvorfor købte jeg... Er du snart færdig? Ja, vent lige lidt. Jeg står her stadig. Jeg er næsten færdig. Står her stadig. Næsten færdig. Næsten færdig. Ej. Nej, så falder han kraftigt. Det er for helvede, altså. Nu er det for helvede i kraft. Helvede, så er det nok. Jamen, jeg kan jo ikke... Nu er det fandme nok! Jeg har en familie, jo. Det er nok! Jeg kan sgu da smadre dig, hvis jeg vil. Han var lige ved at slå tusinde mennesker okay. ihjel. Skal vi prøve at slås? Jamen det kan vi godt, okay. Jamen ved du hvad, den tager vi. Nej, okay. Okay, så slå først. Oi, hvad så? Hvad? Kom så. Skal jeg slå, eller hvad? Kom så. Kom med det, kom med. Ah! Hvad så? Oi, for sig. Hvad så, mand? Ja, hvad så, mand? Hvad så? Hallo, okay. Så det på dem måde, så det på den der polititræning, så kan jeg låne dig for mig. Så det på... Så på den måde, eller... Åh, oh, nej! Så det på... Kom her! Du bliver sur, jeg kan! Kom her! For sæt! Flugt dig, Thor! Kom her! Kom så! Kom her! Ej! Kom her! Hallo, er du okay, Torben? Ja, men hallo, Torben har slået sig for helvede. Hallo. Time out. Prøv lige time out. Torben har slået. Prøv lige. Torben. Hvorfor ligger de og holder øje med os, mand? Prøv lige Torben. Er du okay? Ja, de tror, vi er korrupt eller sådan. Jeg holder lige time out her. Torben. Hallo, kan du ikke lige bede? Jeg tror ikke han kan rejse sig. Smut. Ah, det er typisk. Betjent. Det er ikke. Nej. Hallo, jeg mener. Hallo, hallo. Hallo, lyt her, Tobias, du ved ikke, hvordan det er, han er familie, Tobias. Nej, Torben, du ved, hvordan det er. Torben, jeg er min Torben. Prøv at lytte, Torben. Nej, Torben, lad være med det. Hvorfor tager du mig ikke af mig, mand? Du kan ikke huske mit... Tag med mig, mand! Prøv... Tag nu af mig. Jeg skal bare op. Jeg skal bare op. Hvis jeg kan komme op, så kan jeg... Ikke fald! Nej! Lad du være med at falde! For hel... Låst din bil! Hvorfor låst du den ikke? Det er kraftedeme i orden, det der! Let's go! Det der, det er kraftedeme i orden! Fuck mit hjerte, det her måde der! Hvorfor skulle han også falde, hver gang man hopper? Så kan det være... Prøv at... Det kan være, det er det nye. Man skal bare købe 190 strips. Så har du nok, i hvert fald. Okay, de har fartpilot, så vi kan sagtens... Hvis det er, vi ser politiet, ikke? Så er det fucking smart, så kan du bare, hvad det hedder... Hvis du kører som sådan, ligesom en NPC, så ligger det ikke mærke ting. Du bliver nødt til at købe en kniv.